skal mit fly lette, men jeg ved ikke, hvor mit fly er. Nu leder jeg. Der er det. Nu skal jeg flyve. Okay, nu skal jeg tage lidt. Det er vist lidt for koldt. For varmt. For ødet. For vådt. For mange planeter. Helt perfekt. Nu skal jeg bare lande. Nu er jeg landet. Nu skal jeg finde nogle børn at hilse på. Okay, nu leder jeg. Hej, søde ven. Hvad hedder du så? Jeg hedder Hanna. Hvad er du? Jeg hedder Sofie. Hej, Sofie. Og hej, Hanna. Hvorfor er du her egentlig? Jeg skulle bare finde nogle dejlige børn. Er jeg et dejligt barn? Ja, selvfølgelig er du det. Hvor bor du egentlig henne? På en bondegårdsplads. Jeg kan tage dig med. Hjem måske. Det vil være dejligt. Men der er kun én plads i dit fly. Jeg har 2 fly. Jeg kan pakke dem sammen og lægge dem i min lomme. Wow! Så vil jeg gerne flyve det andet fly. Okay. Er det her mit fly? Ja, selvfølgelig. Og det her er mit fly. Hvilken vej er det? Er det den vej, eller er det den vej? Det er den her vej. Nej, det er den her vej. Okay. Så er vi her. Juhu! Nå, nu skal du komme med og se mit hjem. Ja, det skal jeg virkelig. Hovsa, jeg vil gerne lige ind i flyet igen. Nå, men det må du ikke. Kom med her. Ja, kom på. Okay. Det her er mit hjem. Wow. Det er flot. Kom så, lad os gå ind i det. Okay.